Hej, Mark Barner fra Maxini. Endnu en gang har jeg fundet et tip, som ingen af jer derude højst sandsynligt kender. Og det er helt formålet, det er så, du lærer noget nyt. I dag skal vi kigge på iPhone'en, hvordan man gemmer til PDF. Altså en e-mail, der kan gemmes som en PDF-fil, eller en hjemmeside, som kan gemmes som en PDF-fil. Det kan være, at du har brug for at sende en bookingbekræftelse på et hotel til dine venner eller familie, eller noget andet smart. Så følg med her. Her er jeg eksempelvis inde i mail på min iPhone. Og hvis man kigger ned i bunden her, så kan man se, at der er en lille pil, man kan trykke på, og på den pil er der noget, der hedder udskriv. Når man på en iPhone 6S er inde i udskriv, så kan man holde fingeren oven på den her. Så spørger den, om jeg kopierer den. Hvis jeg holder fingeren lidt hårdere oven på den, så har jeg muligheden for at forstørre det, jeg er i gang med at kigge på her. Hvis jeg så trykker hårdt ind, så kommer den simpelthen op i stort format, og det er faktisk et PDF-preview. Altså kan du trykke pilen ned i venstre hjørne. Jeg ved ikke, om vi kan se den her firkant, som vi kender fra andre steder på iPhone. Den kan man trykke på, og så kan jeg simpelthen trykke på for eksempel mail eller sms, eller endda gemme PDF'en, der jeg lige har lavet i min Dropbox. Jeg vælger at trykke på mail, og i det her tilfælde kunne jeg for eksempel sende den til en kollega eller noget andet, eller sende den til mig selv, og skrive et eller andet, det kunne være Apple til udskrivningen senere, når jeg for eksempel er i nærheden af en printer. Og så kan jeg selvfølgelig skrive noget ind i beskeden her, hvis jeg har lyst til det. PDF'en kan ses her, hvor den er vedhæftet, og på den måde så er det nemt at sende PDF'en videre. Andet eksempel er at hoppe ind i Safari, og inde i Safari har jeg for eksempel åbnet maxini.dk. Det kunne jeg tilfældigvis sige, at jeg gerne vil sende til en kollega på PDF og bede ham om at rette noget på hjemmesiden. I det her tilfælde har jeg så igen valgt pilen nede i bunden, firkanten med en pil op, og når jeg så kommer ind og finder den menu, der hedder udskriv, så kan jeg så igen trykke lidt hårdt på den, og hårdt igen med Force Touch, så kommer jeg simpelthen ind i PDF-previewen her. Og jeg kan vælge pilen ned igen til højre, og så igen sige send til ham på sms eller mail, eller hvad nu jeg gerne vil. Så vedhæfter den simpelthen PDF'en inde i en sms i det her tilfælde, hvor jeg kan skrive modtageren så her. Det var så dagens tip på at sende PDF via din iPhone. Det var simpelthen alt, hvad jeg havde til jer nu. Hvis du gerne vil kigge på en anden video, ligesom den her, og lære noget nyt, så kan du følge med på vores YouTube-kanal, og så vil jeg i det tilfælde pege ned, hvis du ser det på YouTube allerede, for der er sådan en subscribe-knap lidt længere nede her, under hvor jeg står. Og den kan du trykke på, og så kan du få de seneste videoer, når jeg poster nogen. Eller du kan gå ind på maxini.dk, og så under det, der hedder Video Guides, der er flere videoer som den her. Tak fordi du kiggede med. Vi ses i næste video.